Jeg befaler jer ikke at angribe. Jeg befaler jer at dø. I den tid, det kan tage os at dø, kan andre styrker og andre chefer nå frem og overtage vores plads. Det sagde Mustafa Kemal den 25. april 1915. Velkommen til Krisecast. Denne her gang taler vi om en af de store kriser i britisk militærhistorie og britisk politisk historie, nemlig Gallipoli i 1915, som er en del af 1. verdenskrig. Her i Krisecast, der er vi som sædvanligt mig, Lars Banker Struve, og sammen med mig har jeg min gode ven og podcastvært, Mikkel Vedby Rasmussen. Og Lars, jeg startede jo med at citere Mustafa Kemal, som på det her tidspunkt er officer i den tyrkiske hær, og han vil så senere i 1. verdenskrig gå videre i karrieren og blive grundlæggeren af det moderne Tyrkiet, ikke mindst på baggrund af sin indsats her i slaget ved Gallipoli, hvor han leder tyrkiske styrker, som skal dæmme op for angrebet fra britisk, franske, australske og newzealandske soldater, der er gået i land på kysten. Og når vi taler om Krisecast og Gallipoli, så har vi i virkeligheden at gøre med mindst 2 kriser og 2 militære operationer. I første omgang så er det, at briterne og franskmændene prøver at sejle igennem det her meget smalle stræde, og i anden omgang, da det ikke er lykkes, så går man i land, fordi så vil man tiltvinge sig ved en landgangsoperation at kunne gøre det. Og det er noget af det, som man har diskuteret lige siden, altså året efter man går i gang med det her, der er det sådan, så der bliver der nedsat en kommission i Storbritannien, der skal undersøge det her og prøve at finde ud af, hvad pokker det var, der gik galt. Ja, for vi er i indledningen af 1. verdenskrig. Den her Gallipoli-kampagne, den finder sted mellem februar 1915 og januar 1916. Så det er stadigvæk på det her tidspunkt, hvor krigen er ny, og der er nogen, der tror, at der er nye og smarte måder, man kan finde at vinde den på. Mm-hmm. Den her del af historien om 1. verdenskrig foregår ikke i skyttegravene på Vestfronten. Den foregår i opsejlingen mod Istanbul, så den foregår i Tyrkiet, den foregår uden for Europa, og det er der også en vigtig pointe i. Ja, kære lyttere, vi siger Tyrkiet, fordi det er det nemmeste, fordi det er jo i virkeligheden på nuværende tidspunkt det osmanniske rige, vi har med at gøre. Det er Mikkel og jeg helt klar over, men bare for at vi gør det lidt nemmere for os selv, og for jer som lytter, så tillader vi os at kalde det for Tyrkiet. Og nu lavede du en af de der sidebemærkninger, vi jo må lave en gang imellem, for at sikre os, at i broderskabet af historikere, så bliver du ikke Ja, lige præcis. Men nu når vi er ved broderskabet af historikere, fordi du sagde, det her slag eller kampagne ved Gallipoli har været omdiskuteret lige siden dengang. Men er det egentlig helt rigtigt? Blev man ikke relativt hurtigt enige om, hvad der var sket? Det var en fejl. Man skulle aldrig have gjort det. Det var Winston Churchill, der på det her tidspunkt var chef for den britiske flådes skyld. Så når man fyrede ham, så kunne man komme videre. Og den her krise bliver så enormt afgørende for skabelsen af 2, måske 3 nationaliteter. Den tyrkiske, Kemals, jeg befaler jer ikke at angribe, jeg befaler jer at dø, bliver på mange måder sådan den sentens, der grundlægger hans politiske karriere og grundlægger det moderne Tyrkiet, der overtager efter Osmannerriget. Men det bliver også noget, der former Australien og New Zealands nationale identitet. Og det er faktisk bedst for både Tyrkiet, Australien og New Zealand, hvis det er britterne, der er de talentløse skurke i den her historie. Og der går det hen og bliver til Winston Churchill, der får nærmest skubbet al skylden over på sine skuldre, men måske i virkeligheden også Winston Churchill, der påtager sig al skylden, fordi at han går som marineminister, og han gør jo det ret vilde. Han melder sig jo derefter til den britiske hær og bliver oberstløjtnant, og kommer faktisk til fronten i Frankrig. Så altså, han er en politiker, der her virkelig påtager sig ansvaret for en operation, han troede på og håbede kunne lykkes. Og da det så ikke lykkes, så koster det ham hans politiske liv, og det kunne i sidste ende have kostet ham hans virkelige liv. Og så er der jo altså også det, at det jo altså også koster ham hans sociale liv.
fordi i denne her operation er der rigtig mange tusinde soldater, der dør. Og det gør jo altså, at der er rigtig mange britiske mødre, hustruer, brødre, fædre, familier, som bliver ramt af det her. Og det gør jo altså, at der er rigtig mange, der simpelthen ikke vil tale med Churchill i 1920'erne og op i 1930'erne. Der er beretninger om, hvordan han for nu at bruge et af de græske ord, nærmest bliver oistrakeret, altså strittet ud af det gode selskab. Men det, der vel er pointen her, det er, at det er noget, man gør ved Churchill, fordi det kan vi gøre ved enkeltpersoner. Vi kan udpege enkeltpersoner og sige, det var hans skyld. Og det er jo noget, mange organisationer gør, og ikke mindst i det politiske liv kender vi jo godt den her logik, at man siger, det er din skyld. Og så får vi placeret al skylden hos dig, fordi så behøver vi andre ikke at have noget af den. Og Churchill ender jo næsten med at få det personlige ansvar for Gallipoli, hvad der viser sig at være Gallipoli-fiaskoen, jo blandt andet også fordi alle andre er enormt dygtige til at placere ansvaret hos ham. Men det jeg bare gerne vil hen til, det er, at i 20'erne, så kan du selvfølgelig godt finde britiske generaler, der har opereret på Vestfronten, som får den samme reaktion som Churchill, men ikke særlig mange. Altså pointen er, at de bliver næsten al den politiske skyld for hele Første Verdenskrig, bliver næsten placeret i Gallipoli-historien, og dermed også i skurken i Gallipoli-historien, nemlig Churchill. Og hvor du siger, at det her det er med til at danne det Tyrkiet efter det osmanniske riges sammenbrud, det er med til at danne australsk, newzealandsk identitet. Britterne påtager sig hele skylden. Så er det så også interessant at kigge på, at i Rusland, som skulle blive undsat af den her operation, og det kommer vi tilbage til, jamen altså, der bliver det bare et symbol på, at de der vesterlændinge, de vil slet ikke hjælpe os, de kan slet ikke finde ud af det her. Og i Frankrig, som faktisk starter diskussionen om overhovedet, om man skal lave den her operation, altså der får der ingen konsekvenser. Så det ender med, på trods af, at der er mange stater involveret i det her, at gå hen og blive til noget, som man, jeg vil nok sige, hænger Winston Churchill op på med rette eller urette, men nok mest af alt med urette, fordi der er mange til at lave denne her fejl. Skal vi lige hurtigt sige, hvad der sker her? Ja. Vil du give os den korte wrap-up af Gallipoli-kampagnen? Ja, men jeg tror, jeg vil starte 2 minutter før det. Nemlig ved at sige, at der er kommet en bog af en britisk forsker, der hedder Nicholas A. Lambert. Og den hedder The Warlords and the Gallipoli Disaster. Og når han siger The Warlords, så har han en meget, meget vigtig pointe, nemlig at det ikke kun er Churchill, men det er hele det britiske kabinet, der er med til at foretage denne her beslutning. Og han kigger så på økonomi og sådan nogle ting, og det kommer vi tilbage til. Men jeg tror bare, at det er vigtigt for os at sige, at vi prøver at angribe det her både over den klassiske fortælling, men også over for den nyeste forskning, som baserer sig på dybdegående arkivstudier, som vi ikke har lavet, men som vi har overladt til Lambert at foretage sig. Men hvad sker der? Noget af det, der overrasker mig, når jeg læser ned i det her, det er, at det her det starter i Paris. Mm-hmm. Fordi nederlagsfortællingen om, at Gallipoli, det er jo Churchills nederlag, det gør jo, at det her må starte på en eller anden måde i London. I admiralitetet. Ja. Hvor han er den øverste chef. Men det gør det faktisk ikke. Det starter i Paris i november måned 1914. Og der skal vi jo altså tænke os, at der har Første Verdenskrig været i gang i 3-4 måneder. Franskmændene har i august måned 1914 haft de største tab, som de nogensinde får under Første Verdenskrig. Og de har nået faktisk at begynde at ændre på deres militær. Men de begynder så også ligesom at kigge sig om, hvad kan vi ellers gøre her? Man er begyndt at grave sig ned på de her ting. Og hvis I har set Første Verdenskrigsfilm, så er der altså en helt anden skyttegrav, man har i oktober-november måned 1914, end den dybt forberedt, man har i 1918. Ja, for efter slaget ved Marne er den her krig gået i stå. Ja. Og den krig, som Frankrig havde forestillet sig, de skulle føre, nemlig den, hvor de skulle lynhurtigt lave et slag, og så skulle de vinde mod tyskerne, det er ikke den, de kommer til at føre. Så i Paris, så tænker man,
Hvad gør vi nu? Så bliver man jo nødt til at tænke, kan vi åbne en anden front? Kan vi presse Tyskland, Østrig, Ungarn og det osmanniske rige, som på det her tidspunkt lige er gået ind i krigen? Og det er en rodeaffære, det taler vi slet ikke om, men de går ind i oktober 1914. Men så begynder man ligesom at tænke, okay, jamen Frankrig med besiddelser i Nordafrika, i Mellemøsten, kunne vi måske ændre på det her og trykke på det osmanniske rige, og måske derved få det osmanniske rige til at trække sig ud af konfrontationen. Så altså, hvis man skal forstå Gallipoli, det starter med tanker i Frankrig, så sker der det videre, at Rusland begynder at være dybt bekymret over russisk økonomi. Som det næste. Og hvad er russisk økonomi på det her tidspunkt? Jamen, udover at de skal låne ufattelige millionbeløb af rubler for at kunne producere granater og alt sådan noget, så har de altså også det problem, at deres indtjening, den foregår blandt andet fra de hvedemarker, der ligger i det, vi i dag vil kalde for Ukraine, som de så skal sejle ud gennem Bosporusstrædet, ud gennem Dardanellerne. Det skal de sejle ud for, at det kan nå frem til de engelske forbrugere. Og det er noget af det, som Lambert virkelig griber fat i, det er, at allerede fra 1903, altså slutningen på Boerkrigen, der har britterne lavet analyser, der siger, at hvis der kommer krig, verdenskrig, så risikerer de, om ikke der udbryder sult, men at de får et markant mindre import af fødevarer, og derved fødevareknaphed. Og i efteråret 1914, der begynder britterne at regne på, at de regner med, at fødevarepriserne i Storbritannien vil blive femdoblet. Så altså, der tegner sig, franskmændene vil gerne have, at man kan lægge et anderledes tryk på Tyskland, på Østrig-Ungarn. Rusland vil gerne have solgt deres hvede og sejlet ud, og britterne vil gerne have denne her hvede, og alle vil jo gerne lægge et pres på det osmanniske rige eller Tyrkiet. Og det er så her standardhistorien om Gallipoli plejer at begynde. Det er nemlig fordi på det her tidspunkt kommer behovet så for at lave den her operation, og det man så selvfølgelig gør i enhver militærstab, inklusive den britiske flådestab, det er at sige, nej okay, hvis vi skal gøre det her, hvordan gør vi det så? Og det er der historien plejer at begynde i diskussionen mellem The First Lord of the Admiralty, altså den britiske flådeminister, som er Winston Churchill, og The First Sea Lord, som er den øverste militære kommanderende, som er Admiral Fisher. Og Admiral Fisher er blevet taget tilbage fra pensionen, hvilket regeringen kommer til at fortryde talrige gange, fordi at ham kan vi stole på, han kan føre krig. Fordi problemet med den her liberale regering, der sidder i Storbritannien på det her tidspunkt, som Churchill er en del af, han skifter først tilbage til de konservative senere, det er jo, at der ikke rigtig er nogen, der tror, at de kan finde ud af det her. De er blevet valgt på sådan nogle gode ting med frihandel og bedre sociale forhold og uddannelse, det er det, der ligesom er deres program, så er de endt i den her krig. Og de bliver nødt til at få dybest set nogle gamle mænd med stjerner eller striber på uniformen til at komme, så de har fået Kitchener til at blive herreminister, krigsminister, og de har fået Fisher til at komme tilbage, og det er et langt skænderi. Altså det er to sure gamle mænd med enorme mængder af guld på skuldre eller ærmer. Ja. To højreorienterede sure gamle mænd sammen med nogle lidt yngre, desperate mænd, som er havnet i den her situation. Ikke? Så hvis vi skal være meget høflige, så kan man sige, at den britiske governance omkring det her lader noget tilbage at ønske. Ja, og vi skal huske, at briterne i modsætning til Frankrig, Tyskland, Østrig og Ungarn, har ikke en lang tradition for en generalstab eller for en marinestab. Så altså hele det her planlægningsapparat, som franskmændene, tyskerne og østrig-ungarerne har udviklet siden midten af 1700-tallet, det har britterne altså først virkelig taget hul på i slutningen af 1800-tallet. Og de har stadigvæk ikke lavet det der opgør med, at det var Lord Wellington, der til hest i slaget ved Waterloo kunne overskue det hele, og så skulle man gå den vej. Eller det var Lord Nelson, der står på kanondækket på HMS Victory og bestemmer, hvad det er, man skal gøre. Altså, så der er altså også nogle iboende problemer i
britisk militærledelse på rigtig mange punkter, hvor vanetænkning er, eller man tror, at man kan klare tingene. Og det kunne måske have virket, hvis man havde en stærk premierminister i midten af alt det her. Ja. men udover premierministeren ikke er stærk, så er han, skal vi bruge et høfligt ord? Asquith er, hvis vi nu skal bruge et høfligt ord, meget optaget af en meget yngre kvinde, der hedder Venetia Stanley. Man kan læse en ret fed roman, den ved jeg egentlig ikke, om du har læst. Robert Harris har skrevet en roman baseret på brevvekslingen mellem Venetia Stanley og Asquith, hvor man kun har den ene halvdel, fordi Asquith brændte af grunden, som man kan spekulere på, hendes breve til sig. Og han, det er dybest set en gammel mand, der er meget optaget af en yngre kvinde, og måske, jeg vil ikke sige, at han er mere optaget af den yngre kvinde, end han er af at føre krig, men de er i hård konkurrence, de to emner. En af de udløsende faktorer, eller det er i hvert fald det, som mange sømilitære historikere taler om for Første Verdenskrig, det er flådeoprustningen, dreadnoughts og sådan nogle ting. Og nu sker der jo altså det, jeg har en ting med dreadnoughts, det bliver jeg bare nødt til at sige. Ja, det er den største slagskibstype, der er på det tidspunkt. De er helt vilde. Men i Rusland forventer man nu, at briterne og franskmændene griber ind. I Storbritannien og Frankrig beslutter man sig for at igangsætte en sømilitær operation. Den er måske ikke super koordineret, der er ikke en øverste militær ledelse, men man beslutter sig for at sejle igennem. Den 19. februar 1915, der begynder man at bombardere de her osmanniske forter ved Dardanellerne. Og altså, det er bare sådan, så man har en plan. Men målet med den her operation, man bomber forterne, fordi man vil frem, så man kan erobre Istanbul eller Konstantinopel, hvis du er til det, så man kan få den russiske hvede ud, og så man kan få taget Osmannerriget, det vi i denne podcast kalder Tyrkiet, ud af krigen. Ikke? Så man vil fjerne en allieret fra Østrig-Ungarn, og slutter, hvor det ikke Rusland, men Tyskland, og så vil man give Rusland mulighed for at få sin hvede ud. Og så vil man vel også sørge for, at det osmanniske rige ikke kan true britiske og franske kolonier i Mellemøsten. Ikke? Og i første omgang, der vil man bare sejle flåderne igennem og åbne, sådan så at man kan sejle ind og ud, fordi tyrkerne har lukket strædet. Så altså, første del, det giver rigtig god mening. Vi smadrer nogle forter, så kan vi sejle igennem. Så først ødelægge forter, derefter rydde minefelter, og så sejle igennem det smalle stræde, som kun er det 1,4 kilometer bredt, eller sådan et eller andet. Og så skal man så sejle til Konstantinopel og true Konstantinopel, og så skulle tyrkerne gerne overgive sig. Og det lykkes bare ikke. Nej, og problemet er vel, hvis man vil sejle sine meget, meget dyre, fine dreadnoughts op gennem et smalt stræde, hvor der er tyrkiske forter på begge sider med kanoner, så er det jo ikke nogen super god idé. Så man skal have taget de der forter ud først, og det lykkes ikke rigtigt. De kan ikke sætte de der kanoner ud af kraft, og så er gode råd jo dyre, så bliver man nødt til at gøre noget andet. Ja, og hvad der virkelig overrasker den britisk-franske flådestyrke er, at det lykkes for en lille tyrkisk mineudlægger at lægge nye miner ud steder, hvor de ikke troede, der var miner. Og forestil jer at sejle ind et sted, hvor man tror, at man er sikker, men så er der altså lige pludselig miner. Det er et mareridt for de britiske og franske søofficerer. Og det bliver det gjort til dengang, og det blev det gjort til i historiefortællingen lige siden da. Men der er altså ret meget, der tyder på, at på det her tidspunkt, der er vi i marts 1915, at der har tyrkerne nærmest skudt sig tomme. Så hvis de var blevet ved? Så hvis man havde opretholdt trykket, kunne det godt være, at Tyrkiet, det osmanniske rige, havde måttet stryge flaget. Men det ved de jo ikke. Det er jo den klassiske ting i militærhistorie, at man ikke ved, hvad modstanderen gør, og så mister man selv tålmodigheden. Det er det. Og så bliver man nødt til at sætte landstyrker ind. Ja.
Og så bliver man jo nødt til at skrabe sammen, hvad man kan skrabe sammen af landstyrker i området, fordi der er jo indsat med, altså Frankrig har jo indsat massive styrker i Frankrig for at forsvare Frankrigs og fransk territorium. Briterne har lidt flere ledige soldater i form af, at de nu er gået i gang med at trække både indiske styrker, altså fra den britisk-indiske hær, og så har vi newzealandske, australske styrker, der kommer til krigsskuepladsen. Og briterne har jo sådan en underlig pseudohandlefrihed, fordi de er jo ved at bygge deres hær op. De har haft en meget, meget lille hær, de har mistet alt for meget af den i de indledende kampe ved Marne der i sommeren 1914. Så nu begynder de en kæmpe rekruttering. Den rekruttering, det betyder, at de pludselig får masser af soldater. Og de skal selvfølgelig sendes til Frankrig, eller skal de? Fordi nu har man jo masser af ledige soldater, så kan man jo sende dem forskellige steder hen. Så pludselig har de også en mulighed for at foretage sig noget, de ellers ikke havde gjort. Så de ender med at kombinere styrker fra Storbritannien med de her koloniale styrker, hvor en stor del af dem jo er australier og newzealandere. Så britterne leverer en vigtig del, men franskmændene leverer altså også et væsentligt kontingent, og efterfølgende rapporter viser, at selvfølgelig alle styrkerne kæmper godt, men vi må bare sige, at de franske styrker lader til faktisk at have måske en bedre operationsforståelse. Og så har vi i eftertiden fået newzealandske og australske styrker, der er meget heroiske, men hvor vi måske må sige, at hvis man kigger på tabstallene, så er det jo altså britterne, der faktisk også tager den største del der. Men hvis man ser film, der er det der ualmindelige hæslige Mel Gibson-film, om endnu en hæslig Mel Gibson-film, om slaget ved Gallipoli, som mest af alt handler om muskuløse folk fra Australien med lækkert hår, som bliver snydt og kastet ind i kødhakkeren af britiske officerer med en irriterende accent og en tendens til at drikke te. Og jeg ved godt, nu karikerer jeg karikaturen, men så langt er den heller ikke. Altså det der vel sker her, det er, at for første gang mærker de der australske og newzealandske soldater, hvad Første Verdenskrig handler om. Ja. Og det er for dem, som det er for franskmændene og tyskerne og britterne, en ualmindelig ubehagelig oplevelse. Og på den ene side er de så enormt stolte af, at de har været med til at kæmpe her, og der bliver sådan en nationalfølelse, som kommer til at præge de uafhængige, eller delvist uafhængige, Australien og New Zealand efter krigen. Men der bliver også sådan en ubehagelig fornemmelse af grunden til, at når vi nu var så heroiske og så dygtige til at kæmpe, så må vi jo finde en grund til, at vi ikke vandt det her slag. Og det grund er så britterne. Og den tjener også en funktion i efterkrigstiden, når man gerne vil have mere uafhængighed for New Zealand og Australien. Ikke? Jo, fordi så bliver de jo offret på det store krigsalter for britterne. Så der er gang i ret meget her. Hvis vi skal tale, hvad er krisens struktur så egentlig? Jamen, altså, for mig at se, er der 5 niveauer. Og nu holder jeg øje med mit papir, fordi ellers så går det her galt, ikke? Men der er den økonomiske, ikke? Altså, Rusland var ved at blive afskåret fra verdensmarkedet, så de kunne ikke sælge deres hvede, de kunne på den måde ikke tjene de penge, der skulle få den russiske statskasse til ikke at være et kæmpe stort sort hul. Der er det politiske af ententen, altså de britisk, franske, russiske, måtte vise handlekraft på en eller anden måde. Ikke? Altså de blev nødt til ligesom at komme ud af det dødvande, som at der stod der stod tyske soldater på fransk jord. De blev nødt til at komme ud af det på en eller anden måde. Så er der det militærstrategiske. Det var, at man prøvede at skabe et alternativ til både Vestfronten, men jo i virkeligheden også til Østfronten, og på den måde både kunne lette trykket på de fransk-britiske styrker, men også kunne lette trykket på de russiske styrker, der stod inde i Kaukasus. Og så har vi det operationelle, jamen altså, at der har vi, at en flådeoperation går hen og bliver til en af de største amfibieoperationer, vi kender på det tidspunkt.
Og så har vi til sidst det taktiske, altså at der går det hen og bliver til en udmattelseskrig i et vanskeligt terræn, og hvor der er en, vi har glemt at tale om, eller ikke har talt rigtig meget om, men det er Otto Liman von Sanders, som er en tysk general, der er chef for den 5. osmanniske hær, eller armé, og det var ham, der er med til at organisere forsvaret af Gallipoli. Og der vil jeg bare sige, der er altså en lang tradition i preussisk-tysk militærhistorie for, at man sender dygtige officerer ud og prøve at hjælpe osmannerne. Altså en af vores lyttere, kendt person, nemlig Helmut von Moltke, den tyske øverstkommanderende i 1860'erne og 70'erne, han er faktisk i hans ungdom udsendt for at træne den osmanniske hær. Så det her det er altså et gennemgående brik i tyrkisk historie, at tyskerne prøver at hjælpe tyrkerne, fordi de har en fælles fjende, der hedder Rusland. Og tyskerne synes også, det er ganske fint, at franskmændene og britterne bliver lidt presset i deres koloniale besiddelser, ikke? Jo, og det som britterne og franskmændene nok har overset i deres militærplanlægning, det er, at den osmanniske hær er blevet moderniseret. Den har fået nye moderne våben. Den har lært at bruge dem, og hvor at britter og franskmænd ikke har, de har kæmpet britterne i Sydafrika imod boerne. Franskmændene har haft lange kampagner imod forskellige oprørsgrupper osv. Men tyrkerne har altså kæmpet på Balkan imod alle mulige forskellige stater, så de er og har jo tabt noget af det, og andre gange der er det gået ok, men de har altså lært på den hårde måde på kamppladsen, hvordan man skal kæmpe en næsten moderne krig. Men hvorfor undervurderer britterne og franskmændene det? De har været allieret med det osmanniske rige nogle år før alliancemønstrene skiftede, og Krimkrigen er jo netop et udtryk for, at der er en alliance mellem osmannerne og Frankrig og Storbritannien som mod Rusland. Så de kender jo godt den her den osmanniske hær. Og det er jo selvfølgelig nemt sådan at lave en postkolonial læsning af det her og sige, at i virkeligheden er det bare britterne og franskmændene tror, at deres arrogance af tyrkere, dem kan vi godt slå. Og det er der måske også et element af. Ja, altså fordi i slutningen af 1800-tallet, man kan finde nogle fantastiske tegninger med det, vittighedstegninger, så taler man jo om Europas syge mand, og Europas syge mand er det osmanniske rige. Men jeg er ikke sikker på, at og det er selvfølgelig fuldstændig rigtigt, men det er den politiske ledelse. Mm-hmm. Jeg tror, man har en anden respekt for det osmanniske militær. Mm-hmm. Så selvom der uden tvivl er noget race, der spiller ind her, så tror jeg måske mere, at det britterne og franskmændene undervurderer, det er, hvad der egentlig er sket på Vestfronten på det her tidspunkt. At nu er tingene har låst sig fast, men de har stadigvæk en tro på, at man godt med moderne våben kan lave en rask lille offensiv og så vinde noget. Så Gallipoli er endnu et bevis på, at det ikke kan lade sig gøre. Her kører du ned i noget af det, som man nok er det mest myteombruste, hvor at vi kan høre eller læse i erindringer, at hvordan at nogle af officererne i særligt de britiske styrker og de australske, newzealandske styrker, har lært af Første Verdenskrigs første måneder, og har lært, når vi er gået i land, så skal vi grave os ned. Ja. Fordi det er det, de har lært på det tidspunkt. Men de har ikke forstået, at når de bliver landsat som del af en amfibieoperation, så er de inde i manøvrekrig. Og så gælder det om at trykke så hårdt på som muligt, sådan så du kan løbe de osmanniske feltbefæstninger over ende og faktisk komme ind i land. Jo, for du har ikke en reel mulighed for at grave dig ned.
Man kan ikke grave sig ned på en strand. Altså det var jo det hele diskussionen om D-dag og sådan noget. Det handler om, hvis du hænger fast der, så er dine forsyningslinjer for lange, du har ikke muligheder for at rigtig trække dig tilbage, så hænger du der. Det er jo det ender med. Altså Kemals ting, nu skal vi angribe dem. Det er jo fordi, at det går op for tyrkerne, at de skal holde trykket på angrebsstyrken, fordi hvis den ikke kommer længere end stranden, så er den tabt. Ja. Så pointen er i virkeligheden, det er en god pointe, Lars. Pointen er i virkeligheden, at de har draget den forkerte lære af de første måneder i Første Verdenskrig, eller måske rettere sagt, den lære, de har lært på Vestfronten. Den er fin i Flandern, men den kan ikke bruges til den her type operation. Lige præcis. Og derfor så, hvad de så senere hen gør i Mellemøsten, det bliver jo så nogle helt andre operationer også, hvor de med pansrede Rolls-Royce-køretøjer kører frem og tilbage, og kameler og Lawrence of Arabia. Det er jo manøvrekrig. Og der forstår de så, at det er manøvrekrig, men det gør de ikke, da de går i land i marts måned 1915. Men lad os kigge på kulminationen af denne her krise. Er det ikke det, vi... Det lyder rigtigt. Ja, altså... Kulminationen kommer i august 1915, og der lykkes det ikke for britter og franskmænd at slå sig igennem. De gør forsøg på det, det lykkes ikke for dem. Og så kommer der jo så en politisk, altså hvis vi har den militære kulmination her, så kommer der så en politisk kulmination lidt længere hen, fordi at så begynder man politisk, særligt Storbritannien, at agere på det her. Og sige, nu det her, det holder ikke. Det er blevet for stort et blodbad, og vi kommer ikke ud af de her skyttegrave meget tæt på sandstranden. Og det vilde ved det er jo, at der tager de faktisk en ansvarlig politisk beslutning. Altså, hvis man kun havde tænkt politikken i det der, så skulle man bare blive hængende og sige, jamen det går, og vi skal nok få det til at lykkes. Og så, det. Men i virkeligheden siger de, okay, nu har vi har lidt tabt nok, nu trækker vi os tilbage, men dermed gør regeringen sig jo også sårbar over for beskyldningen om, at de har gjort noget forkert. Samtidig er regeringen svag, fordi i det, man er gået ind i Første Verdenskrig, så har nogle liberale ikke længere ville støtte regeringen, og dermed har den mistet sit flertal. Den konservative opposition har så bare besluttet sig sådan af patriotiske grunde for ikke at vælte den, men det her er simpelthen for stor en fristelse for oppositionen, og de siger, okay, nu vælter vi jer, hvis I ikke tager os med ind i regeringen. Og det gør, at Churchill mister sin stilling. Det gør, at Fischer trækker sig. Og der bliver lavet denne her undersøgelse af, hvad det var, der skete. Men når man begynder på den her undersøgelse, så har Lord Asquith en tale i parlamentet 2. november 1915. Og jeg skal nok lægge den op på sociale medier og så videre, sådan, så I alle sammen kan læse det. Men jeg vil bare tillade mig at citere en lille smule af det. Sometimes it is necessary, not only expedient, but necessary to run risks and encounter dangers which purely naval or military policy would warn them against. We must take all these things into account. Han stiller sig op og siger, det kan godt være, at de militære ledere sagde, at det her det er en dårlig idé, men som politiker tog jeg risikoen, og den vedstår jeg mig. Og han tager den risiko af præcis de grunde, du nævnte før. Nemlig, at der er faktisk tungtvejende strategiske grunde til at handle på det her. Det er kornforsyningen, det er at tage en allieret til ens modstandere ud, det handler om ens koloniale besiddelser i Mellemøsten. Der er faktisk meget på spil. Der er virkelig meget på spil, og derfor er reduceringen af det her til, at det er Churchill, der har lavet en kæmpe fejl. Det er simpelthen, det er en myte, jeg gerne vil være med til at aflive, fordi der er 6 medlemmer af kabinettet, der beslutter det her. Det er ikke kun Churchill. Og det har nogle, altså, russisk økonomisk kollaps i 1915 ville være katastrofalt. Britisk sult ville også være, altså,
sult i England ville jo være helt katastrofalt, og grund til, at britterne jo man får ikke åbnet, så der kommer ikke viden ud, og det gør, at Rusland bliver ramt af det her økonomiske pres, men Storbritannien bliver reddet af, at man i Canada og USA kan se, at der er et marked for hvede, og så bliver der simpelthen eksporteret hvede i helt vilde mængder fra Canada og USA til Europa. Behovet for at importere hvede fra Canada og USA betyder jo så, at den her krig flytter ud på Atlanterhavet, for så sejler konvojerne over til Storbritannien. Tyskland kan ikke modstå fristelsen for at angribe det, fordi de kan jo se, præcis ligesom den britiske og franske regering havde kunnet se med Gallipoli-ekspeditionen, at det her var et sted, hvor Storbritannien var sårbar. De indleder den uindskrænkede ubådskrig, som betyder, at de sænker amerikanske skibe. Det får USA ind i krigen. Så i virkeligheden bliver det nederlag, man lider ved Gallipoli, det bliver også enormt vigtigt for krigens gang. Og der er det jo altså sådan så, at der sker jo altså også noget, ikke bare for Storbritannien og USA og Rusland, der sker også noget for Frankrig, fordi det her, det gør, at der er altså en fransk militær tilstedeværelse i Levanten, som gør, at de så senere kan opdyrke krav på for eksempel Syrien, Libanon, som ved at de er til stede her, så kan de altså løfte det. Så altså i en fransk stormagtsperspektiv er det her for dem virkelig interessant, og derfor har vi i Frankrig en helt anden fortælling om Gallipoli, end det vi har i Australien, New Zealand eller i Storbritannien. Lars, jeg vil ikke sige, at jeg synes, den vigtigste del af Kritikast er det, vi kommer til nu. Men jeg synes, den er vigtig. Fordi vi har jo gjort det til en tradition, at Kritikast ligesom skal slutte med herremodvinklen på den her krise. Hvad er herremodvinklen på Gallipoli? Jamen altså, der sker ikke umiddelbart noget ved Gallipoli, sådan som jeg kan se det. Men der sker jo det, at de styrker, der kommer til Egypten, og så derfra bliver sendt over til Gallipoli, de tager simpelthen korte bukser til sig. Og det har været noget, der har været lang tid undervejs i det britiske imperium, hvor man har opereret steder, hvor det var meget varmt. Efter Boerkrigen, der har vi også, det var altså varmt at operere i nogle af de her områder. Men hvis man ser på sort-hvid billeder fra Egypten i 1915-16 stykker, så kan vi se, at nu tager de engelske styrker, uden i øvrigt af uniformsreglementet, lige åbne op for det kommer det så til at gøre, så tager de korte bukser til sig. Så altså mænds mulighed for at gå med korte bukser, og så senere hen Bermuda shorts, som er også en historie, vi kunne tage, jamen det peger i høj grad tilbage til, at 100.000 af mænd fik lov til at gå med en beklædningsgenstand, der ellers var forbeholdt unge drenge. Og nu er det jo nok ikke nogen særlig velbevaret hemmelighed, at jeg har et ualmindeligt anstrengt forhold til shorts. Så vi kan sige, at en af de grimme ting, der kommer ud af Første Verdenskrig, og der er en del frygtelige ting, der kommer ud af Første Verdenskrig, så en af dem, det er altså også shorts. Men Mikkel, altså jeg kan godt lide shorts, og det har jo været en del af min beklædning, så i en særlig henseende, så lad mig slutte af med en lille anekdote, fordi spejderne, som bliver stiftet i 1907 af den britiske general Sir Baden-Powell, de går jo i korte bukser. Og hvorfor gør de det? Jo, fordi at hvis du falder, så slår du hul på knæet og ikke på de dyre bukser. Fint nok. Men Baden-Powell skriver i 1915 en bog om, hvordan han har arbejdet som spion. Og for at det ikke skal være løgn, så fortæller han i denne her bog, og det er så gengivet i mange spejderbøger, at han spionerede imod osmannerne, og at han der lod som om, at han var en ekscentrisk sommerfuglesamler. Så han tegnede sommerfugle i hans bog, men sommerfuglene var i virkeligheden hans måde at optegne de osmanniske forter. Og det viser jo bare, at det hele hænger sammen i britisk imperiehistorie. Så om de der grunden til, at man ikke helt havde styr på forterne, skyldtes, at Baden-Powell han havde tegnet forkerte forter, det ved vi ikke. Men skal vi ikke sige, at vi slutter her? Det synes jeg, vi gør. I har set Kritikast om Gallipoli. Tak fordi I så med.